fandme smadret. Pis. Men det filmer. Der røg sgu en knap. Ej, det er knækket. Hold da kæft. Du ramte også lige panden mod panden. Jeg fløj og hyggede mig stille og roligt der. Ja, ja, så var jeg bare. Wow, småkage. Ja, det er okay brugt. Det er anden gang, jeg bruger det. Jeg synes ikke, den skærmprotektor der, den har gjort noget godt for mig. En skærm fejler ingenting. Hvad snakker du om?